komme til Thy, og det er Marshalstiden der. Det er jo ikke noget at skrive hjem om. Og det var Marianne. Så er vi lige ved at være der. Sylejren til venstre. Vi kan se, hvordan det er her. Gamle Thylejren. Entré i Thylejren. Nu ser jeg, om der er nogen hjemme. Nå, nu står der, at jeg skal skifte batteriet. Gør jeg det. Før vi skulle i Thy, var jeg dejligt stille. Præmien. Ja. Det skulle da herr Jebsen. Ja, uden sammenligning. Det er det. Det er også et gammelt hoved. Jamen, goddag. Goddag, goddag. Det er et nyt hoved. Ja, det tør siges. Goddag. Men, hun har været Frejas kat. Det var fint besøg. Det var rigtig flot. Jamen, så er vi jo ved at være rettet ind her. Vores lille lejr. Der er lidt rod jo, men skal der jo være. Lille hotel. John John, han råber op i baggrunden som sædvanlig. Og der skal jeg så sidde i stolen.
Det ser da meget godt ud, men det bliver nok bedre. Og det er til venstre. Så. Ellens dejlige hus. Ja, det er smart. Så udsigten er der vel ikke noget i vejen med. Skide varmt er det også. Det er jo hårdt arbejde. Pukle med at få lejren til at stå op, så den lige så jeg kan klare mig i natten. Så er der morgenskidning og dejlig udsigt. Det er Tjelfe, der bygger derovre på, det var Transaturen her med et år, der var Mortens gamle hus nu. Der er selvfølgelig helvedes ballade om, at jeg har kørt bilen ind. Så jeg har kamufleret den lidt, så må vi se, hvad der sker. Så det kan jo være svært at se, at der er en bil der, den ikke kigger meget godt efter. Små lækre miljøer. Det er så der, hvor troldhatten lå. Og det er blevet enormt højt, de der træer, jeg har plantet.
Det er så Tjalfes byggeri. Men han er jo ikke lige nu. Hobbiten. Kan man se, det er en bil, der holder derovre? Toms gamle nye bil. Kender du ham, der sidder der? Edvard. Ham med træbenet? Ja. Ham så jeg ind i Tiste. Første gang han var her, så tog jeg ham ind i Tiste. Så tog han alle de der forbudte grønlige og junkier, der sidder nede på havnen. Og rejste dem op alle sammen. Nu går I havn og bader. Det ved jeg. Han fik dem til at stå på række, du. Og han skrælte op om ære og ansvar. Og de hoppede i havnen, og de stod der fire grønlænder og frøs af elve til Tiste. Og han råbte, og han træder, han ylte. Du kan se ham, fandme. Respekt. Ja. Det gjorde jeg kraftok med. Du kan tro, at de makker ret. Jeg har set noget lignende. Han kan ikke engang selv huske det. Det tror jeg ikke på. Det er vores lis, der kommer ud. Slå hende op på... Har du computer hjemme? Ja. Så slå hende op på... Helle Trolleborg. Ja. Hun har en kæmpe... maskine der. Hun står to steder på internet med alle hendes billeder.
Jamen, det må du. Ja, jeg har jo filmet det i går.